Hej og velkommen. Så er der en live udsendelse her i dag. Er det fra Comfort Zone siden, men der er viden, som er lige god for alle. Det er Mia Bromose, der taler. Jeg er hudplejetræner her hos Intact Cosmetics på alle vores hudplejebrands. Så ja, det er lidt fra retningen og forståelsen af og den viden og forskning, som vi får fra Comfort Zone, men vi har talt hormonel ældning og forståelse af klimakteriet, også med Dafangen, og det handler om Stimuskin Plus-serien, som er designet til, det, til de problematikker der, og når vi har talt om Nimius AI, altså Age Intelligence-serie. Så det er ikke fordi, at vi skal tale for et bestemt brand, men her vil vi jo også altid gerne se produktløsninger, derfor tager jeg det et for et. Så hele denne her viden og tanke og forståelse af at være en kunde efter overgangsalder, i overgangsalder, eller at behandle kunder, som er i den aldersgruppe, og her skal vi jo alle sammen på et eller andet tidspunkt hen som kvinder, det er en umanerlig vigtig forståelse at have. Det er også en vigtig forståelse i, hvorfor professionel hudpleje mere og mere deler deres hudpleje op i anti-age og i hormonel aging. Fordi det er to vidt forskellige ting, og der er sket så meget inden for anti-age i løbet af rigtig mange år. Men jeg skal lige have en bedre forbindelse på her, 2 sekunder. Og tanken her er, at vi alle sammen ser et produkt, og der står anti-age på den. Er det så 40 plus? Er det 35 plus? Eller skal jeg være helt oppe i måske 50, 60, 70, 80 plus? Hvornår er det anti-age? Og hvis jeg skifter til en anti-age-creme, når jeg fylder 40, er det så den, jeg skal bruge lige til, jeg ikke er mere? Er der ikke flere niveauer? skal lige prøve at se. Er der noget problemer med lyden? Jeg er bare lige lidt i tvivl om det, er nogen skriver ind i feeden. Det var derfor lige at blive stille. Undskyld. men tankegangen som sagt her omkring den her hormonelle ældning og forståelse af, at hudpleje bliver delt op i flere niveauer, især når vi er inde i det professionelle segment, som vi er, og hvorfor er den dyreste anti-age ikke altid den bedste til mig, jamen så er det at forstå, hvornår har huden brug for hvad? Hvad ælder huden i alderen 25-45, og hvad ælder huden mere i det, man kalder præmenopausen, altså årene op til, så kan komme snigende i små 10 år, før den for alvor går hen og bliver til uregelmæssig menstruation, og man får de her mange forskellige symptomer, der nu er på at være i overgangsalderen. Og hvad sker der så? Hvad er det, huden har brug for? Hvad har den, hvilke processer er gået i stå eller gået ned i forhold til det? Jeg beklager, det er Stephanie, der spørger, om man kan se mig, og det er rigtigt. Det ville være så fedt, hvis man kunne lige have mig nede i hjørnet, og den funktion kommer forhåbentlig også snart på Facebook i Danmark. Lige nu kan det ikke lade sig gøre endnu under live-udsendelser, vi kan lave kombination med 2 kameraer osv. Det er så snyd. Vores tyske kollegaer kan godt, så vi regner med inden for ganske kort tid, så bliver det også muligt at lave live med deling af både en PowerPoint-præsentation, som jeg har her, fordi det er en teknisk præsentation, og så sidenhen også have en person på. Her har jeg en masse forskellige teorier, jeg lige skal levere, også til jer, som er Comfort Zone-forhandlere, som har brug for den her undervisning, og I skal også have den chance. Derfor har jeg nogle slides med for at forklare, hvad det er. Og da det er en lidt længere præsentation, synes jeg, det gav bedre mening, end at bare sidde med en krukke og en serum i hånden og fortælle det hele, for jeg vil gerne have nogle billeder og noget teknisk og kemisk forklaring på også. Men lad os gå ind i det her med, hvordan er det, at huden netop ældes, når vi først, altså før overgangsalderen og efter overgangsalderen, og hvorfor er det 2 vidt forskellige produkter, som man går efter. Så når man står og kigger på rækken af anti-age-cremer og siger, at den der koster 500, den der koster 800, så må den til 800 jo være den, der holder mig bedre og evig ung. Det må være den kraftigste anti-age. Men hvad betyder kraftig anti-age? Og det er ikke altid det, at du må tænke, fordi du måske er i 40'erne og tænker, nej, nu begynder rynkerne og linjerne at vise sig, puha, jeg skal bare have osv. Jamen så er der stor forskel på, og det er det, jeg skal ind og prøve at belyse her med at gennemgå de 2 forskellige linjer, man kan følge bare her i Sublime Skin hos Comfort Zone og sige, jamen her har du et produkt, der støtter op om, at når du er i 40'erne, så ældes du primært af dine valg. Det er din livsstilsvalg. Hvor meget fik du sovet i nat? Nå, det blev 5,5-6 timer. Jamen så er du allerede der i en accelereret for tidlig ældning i forhold til det, der bare er naturlig ældning, du har arvet fra mor og mormor osv. Din livsstilsvalg inden for kost, søvn,
solvaner, om du har et uheldigt medicinbillede, altså at du kan jo selvfølgelig være kronisk syg osv., jamen det er de ting, der ældre, altså det er der, hvor ingredienserne skal have et modsvar og være en modspil til det. Men når vi først når der, hvor menstruationen stopper, og østrogenproduktionen bliver så drastisk meget mindre, og hormonproduktionen bliver så meget lavere, jamen så er det nogle helt andre ting, huden pludselig står og mangler. Så er det ikke bare noget mere energi inde i cellen, som en anti-age til 40 år ville kunne hjælpe med, og hvor vi kunne modvirke forurening, modvirke skærmstråling, modvirke de her meget normale livsstilsfaktorer, som er det, der gør os for tidligt ældet i alderen 25 og til den her overgangsalder kommer snigende. Nu taler vi for kvinder, vi kan ikke tale for mænd i den her sammenhæng, fordi vi skal have så meget fokus på østrogen. De produkter, vi skal have efter overgangsalderen, jamen de skal kunne nogle helt andre ting, for der er vi jo tit gået meget mere væk fra stress og skærm og arbejdsmarked og 10.000 jern i ilden med forældremøder og skoler, og jeg skal også nu til yoga, og jeg har også en karriere osv. Det er nogle helt andre ting, der ælder, og derfor er man går over en hormonel ældning. Det er nogle helt andre behov, huden har, det er nogle andre ingredienser, det er nogle andre mekanismer, og derfor skal der være et specifikt produktudvalg til en overgangsalder plus hud. Lad os kigge lidt på hele tanken og teorien bag det. Ja, det er et, vi lever længere. Det har vi godt vidst i en del år. Det kommer snigende. Vi bliver alle sammen ældre. For 100 år siden forventede man, at kvinder i gennemsnit blev 65 år gamle, og nu om dagen er en forventet levetid 85. Så det er 20 år længere, vi gerne skal se lidt friske røre ud og selv kunne komme ud af sengen. Det stiller også større krav til hudplejen. I det hele taget, ja, så er vi jo unge længere. En gang var det meget, meget forfærdeligt, hvis man først fik børn i 30'erne. Nu er det jo fuldstændig ligegyldigt, hvor gammel du er. Bare du egentlig føler dig frisk nok til at passe dem, for vi forventer, at du stadig er her i rigtig, rigtig mange år. Så det er egentlig ikke at snyde nogen for noget. Så skal vi lige kigge lidt her på omkring, hvad der sælger på verdensplan, hvis man kigger det her, det europæiske tal godt nok, men ellers det er et meget godt billede, der også svarer til resten af verden. Hvad er det for nogle segmenter inden for hudplejen, som der er mest efterspørgsel på? Jamen det er, der er intet at gøre. Anti-age er den største gruppe. Men der ser man jo stort på, om man taler en, der har gået i ældning ved 25, for det gør vi. I det, vi sådan cirka i gennemsnit af 25 år, jamen, undskyld, Så begynder vi at lave mindre, end vi nedbryder. Så hvor vi indtil da har bygget mere kollagen op, end der var kollagenase, der nedbrød, mere elastin, mere knoglemasse, mere muskelmasse, jamen så ganske, ganske, ganske langsomt og helt medfødt og genetisk naturligt vil vi begynde fra cirka 25 års alderen at nedbrydes gradvist. Heldigvis ganske langsomt, og det er, som vi siger, 20% af den ældning, du ser derfra og frem til du går i overgangsalderen, det er det, som er naturens tand. Alt det andet, og hvordan du kommer til at ældes, det er mærket af din livsstilsvalg og af forureningen, de udefrakommende faktorer, og nogle gange føler vi dårligt nok, at vi har et valg, men at livet er, som det nu er. Så at der stadig skal være meget fokus på at have et bredt udvalg og mere forståelse af anti-age, men også forståelse af, hvor forskellige behovene er for en hud før og efter overgangsalder, det farver jo rigtig meget. Undskyld, jeg kigger lige på min live feed. Jeg kan se Malene Bøgh Dalgaard Borg, du spørger, om der er en live fra i går, som er blevet glemt. Hvis det er Mette Stenberg, som var noget med negle, nu sidder jeg i hudplejeafdelingen, så havde hun et stort udfald, og havde simpelthen ikke, kunne simpelthen ikke få lov, Facebook bevidermelde error, da hun skulle gå på. Hudpleje, vi havde i hvert fald ikke lovet noget i går, men negle havde for første gang en udsendelse i al den tid, vi har lavet lives i mange år, som hun simpelthen ikke kunne få lov at gennemføre. Facebook sagde bare error. Meget, meget mærkeligt, og jeg kører for samme kanal nu uden problemer. Håber det var det du mente. Men altså fokus på anti-age, men også fokus på at ja, når man nu tog lige et skridt tilbage og siger, at vi lever længere, kvinder bliver ældre, men, og sådan har det jo været en tendens, jeg har sagt igennem de sidste 100 år, at den forventede levetid yder med 20 år per person, men den alder, vi går i overgangsalder i, den har ikke ændret sig. Ikke så meget som 1%. Billedet for 100 år siden af, hvornår bliver man gennemsnitlig, for har man menstruationsstoppet i Spanien, eller USA, eller Kina, eller Danmark,
Det er uforandret. Og har I rigtigt, altså i alle de år, ligget på cirka 52 år i gennemsnit for menstruationsstop i Danmark? Og nogle, kan man sige, folkeslag har lidt en tendens, der afviger, men sjældent ret meget. Så det vil gerne ligge mellem 50 og 55 år. Det var godt, Malene, det var den, du mente i går. Og Mette var dybt ulykkelig og mega klar og dybt frustrerende ikke at kunne få lov at gå live. Vi aner ikke, hvad der skete. Nok om det. Comfort Zone, som vi har her, som jo er det her meget holistiske, favnende og forstående brain, som ved, hvordan vi skal møde huden og altid vil have os til at være den bedste udgave af os selv, både med deres teknikker, med deres ritualer, med deres touch osv., jamen det er rigtig vigtigt for dem. Der er ingen, der lover, at du kan blive 10 år yngre, men du skal hele tiden have den bedste komfort i din hud, og du skal bæres igennem på bedste vis. Så de tror jo på det her the joy of beauty, og vi skal være meget bedre ved os selv og acceptere, hvem vi er, men vi skal også føle os som den bedste udgave af os selv. Så der er ikke sagt, at man ikke skal gøre sig en lille smule umage for at vedligeholde sin hud, slippe udenom de store faldgrupper, som er havne i allergier, eksemer, kroniske, sarte, allergiske, intolerante, overreaktive grupper. Og der kunne meget forebyggelse nok tit komme ind, men det er gætterier. Men ellers ja, vi skal have et bud på at hjælpe enhver alder på bedste måde. Så jeg tager lige rodet af nogen her. Ja, undskyld. Så joy of beauty for everyone for at every age. Hvordan ældes huden? Jamen det her med billedet af det. Nu har jeg bare lige et fantastisk eksempel her på nogen så skøn som Isabella Rossellini. Det er svært at se her. Der står 25 år, 35, 45, 55 og 65. Og ingen er i tvivl om, at hun er bare for flot og for skøn og for naturlig og for lækker. Alle kan godt lide Isabella Rossellini her. Hun er super sympatisk, også som supermodel. Men når vi kigger på hende, kigger på hendes ansigt, kigger på hendes ældning, vi ved jo godt, hvad tegnene er. Kan vi helt modvirke dem? Kan vi helt undgå dem? Og så videre. Nej, det kan vi ikke. Skal vi det? Nej, det vil også være underligt. Det vil ingen synes var naturligt, men hvordan hjælper vi bedst igennem, og hvordan, altså som sagt, forstår vi, at det her, det er det, der måske for alle, uanset hvad vi gør. Så denne her fyldighed, man ser først og fremmest i ungdommens år, her er ingen ældning begyndt at sætte ind, så skulle man da have været utrolig, utrolig hård ved sig selv. 35 år, konturen er stadigvæk fast og fyldig, men bare her ved de 45, og vi siger gerne, at knækket ligger nogenlunde omkring de 40, alt efter hvor hårdt man har haft det, jamen så vil der begynde at være eksisterende linjer og rynker i et afslappet ansigt. Og det ser vi også tydeligt her på den søde Isabella. Der bliver lige en lille bitte smule mere dybt ind om øjnene. Vi ser nogle smilelinjer her ved munden, vi ser noget på halsen, og det er ikke nogen fejl. Det er fuldstændig naturlig konsekvens af at have levet, at have smilet, at have brugt sin mimik, og så den naturlige atrofi, altså henfaldet af væv. Det er sådan et grimt ord, men det hedder det. Men jeg synes også, der sker noget drastisk fra 45 til 55 kontra 35 til 45. Så bliver der altså lige pludselig et især øjnene, vi altid bliver afsløret på, og så rigtig meget vores hals og selvfølgelig vores mund. En ting er mimikken om øjnene, men også tab af blandt andet lipider. Så igen, når jeg bliver ved at sige, at der er forskel på det produkt, du skal bruge efter overgangsalderen, og det, du brugte i de tidlige 40, så er det fordi, at efter overgangsalderen, hvor østrogenet falder, så begynder du at nedbryde subkutan fedt, altså det ægte pyntepudefedt, du også har på lår, baller, mave og bryster. Som kvinde lærer vi jo mellem 20-25% mere fedt helt naturligt, end mænd gør. Og det er vores østrogenproduktion, der får os til det, og det gør vi, så længe vi er den fødedygtige eller sådan var naturen, og så ændrer vi os, når vi når efter, og hele det her fedtnedbrydning, fedttabet, lipolysen, der ændrer sig, og fedtet sætter sig på andre steder, det betyder ikke, at vi nødvendigvis bliver super tynde, men at fedtet omfordeler sig, ikke sætter sig lige så meget på lår og baller og så videre, men lige pludselig bliver sådan mere æblemandeformet og lidt mere usund faktisk form for overvægt, man får derefter. Det her tab af fedt, det er det afgørende, og det er også afgørende i forhold til ingredienser, og så hele barrierebeskyttelsen og kvaliteten af hudceller. Så det er ikke muligt at sige, at det, som er helt optimalt godt for en topstresset karrierehud, der er 42, kan give det samme, som det huden står og mangler, når den er 62. Det er ikke muligt, det kan være det samme produkt. Der skal justeres på noget. Ingredienserne skal tage hensyn til to vidt forskellige tilstande og nedbrydninger i huden.
Og det er også det, jeg tænker, vi ser her. Jamen, øjnene er jo en kæmpe forskel i forhold til, at der bliver hult. Og det er altså ikke kun fordi huden bliver slappere og mister kollagen, og elastin bliver mere uelastisk. Det er fordi, der bliver dybere indsunkne vælv inde bagved, fordi hele fedtpuden, altså den subkutane fedtfordeling, den forsvinder. Og det samme gælder på halsen. For nu gemmer vi ikke på alt det subkutane fedt længere. Nu skal vi helt og holden tænke på kollagen og elastin. Og man kan ikke engang begynde at sætte sig ned og skåre en kage ind, og så håbe på, at det hjælper, for der er ingen garanti for, at det går op og sætter sig omkring øjnene. Det gør det nok ikke. Det vil sætte sig på maven, og så bliver det bare sværere at gå sig en tur. Så det er ikke fordi, at det her er forkert, eller der er noget, vi kan gøre ved det. Det er bare en naturlig forståelse af det, og så kan man jo prøve at målrette sine ingredienser derefter. Vi deler lige op i kronologisk ældning, det er også det, man kunne kalde naturlig ældning, men også krydret med livsstilsældning. At sige altså den ældning fra, ikke fra man bare sådan en lille lækker baby her, men fra ældningen cirka starter, altså i gennemsnit 25 år. Og så når vi ligger her i mellemgruppen, når vi er her, vi er ikke helt op i det, vi vil kalde hormonel aging, men kronologisk ældning her. Så degenerating er det trademark-symbol, som Comfort Zone har valgt at sætte på for at forstå, jamen, hvad står jeg med? Står jeg med en degenerating? Degener-aging hedder det jo mere produktserie, eller står jeg med en hormone-aging? For det giver den der fine forståelse af, at jeg har et anti-age-produkt, eller jeg har et overgangsalder plus anti-age-produkt. Se nu her, hvor udfyldt, tonet, glat og blød sådan en fantastisk baby er. Altså, der er jo ingen fejl. Der kan jo ikke være en linje for noget. Der er ingen indsunkne steder. Så skal jeg lige prøve at se. Og så her, så bliver det selvfølgelig, at øjnene igen er noget af det allerførste, der afslører. Jeg synes faktisk lidt, man kan komme fint igennem 40'erne, uden at have den der dybe smilerynke, eller gammeldamehage osv. Hvad vi nu kan sige af nedsættende ord om os selv som kvinder. Om vores hud, men øjnene, ja, det er det første sted, hvor kollagenet nedbrydes, og så på håndryggen og på halsen. Det er de steder, du også har lært, hvis du har lært om hudens anatomi, hvor har vi meget kollagen eller sten, altså meget bindevæv, og hvor har vi ikke så meget. Og det er meget fast, tykt bundet, for eksempel på kinderne, og på armene og på benene, men på håndryggen, på læberne, rundt om øjnene i rigtig høj grad, og på hals, der er der bare ikke specielt meget fast bundet bindevæv i dermis, hverken i papillare eller retikulare. Så når det begynder at nedbrydes, er, hvis man nu også udsætter sig selv for meget kollagennedbrydende ting som rygning eller højt niveau af luftforurening, meget skærmstråling og ikke beskytter sig og passer på og kompenserer, jamen så vil det være de steder, det helt naturligt er, at ældningen vil vise sig kraftigst først, for det var der var mindst til at begynde med. Så det er mere for, at man forstår det altid, de der øjne og hals og så videre. Hvis man kigger på den unge hud, hvad har den, som de andre sidenhen ikke har? Jamen det er helt grundlæggende fundamentale og byggesøjler, det står med i huden. Det er vandet, det er lipiderne, de vigtige fedtstoffer, kalde dem triglyceriderne, ceramiderne, hvad det nu kan være, du ved om fedtkomponenter i huden. Proteinerne er selvfølgelig altafgørende, men vand som sagt også, der er helt op til, i hvert fald når vi er yngre, 70% vand i huden, hos børn helt op til 85%. Så det er dem, vi skal have fokus på. Vi skal forstå, at vand, protein og lipid, jamen det skal hele tiden holdes ved lige. Det skal hele tiden stimuleres på den naturlige produktion. Det skal hele tiden tilføres. Det skal hele tiden være optimalt. Uden dem, så bliver alle de andre processer alligevel ikke til noget. Når man går ned og kigger, jamen så er epidermis især vand. Trængende, det er der, hvor vandet er det aller vigtigste. Jeg ved godt, den er lavet protein, men laver ikke protein ud over sin egen keratinocyt. Dermis, jamen det er vand, det er proteinerne, det er kollagen, det er elastin, jeg ved det er proteinfiber, men det er det, der er afgørende i strukturen der. Og så har vi det her hypodermis eller subkutis, du må selv bestemme, hvad du kalder det, men lipiderne, altså fedtcellerne, de er bare ikke interessante at tale om, de er bare forhatte og uønskede, så længe man er. Ikke noget til overgangsalderen endnu, så glemmer vi helt at sætte pris på det naturlige fedtlager, vi har. Vi tænker stort set ikke på andet end at komme af med det. Et godt råd for alle de hormoneksperter, vi har mødt via Comfort Zone, der har været nogle fantastiske, dygtige læger med inden og giver os noget mere viden, er,
Du er aldrig godt at være for tyk. Det har aldrig været nogen god idé, ikke at kunne løbe en tur uden at være ved at falde om. Men at være for mager, meget afpillet, tynd og ikke have en lille smule mavefedt, når man går ind i overgangsalderen, vil gøre den hårdere. Og det er jo fordi, at en høj fedtprocent, og den må selvfølgelig altid være i balance. Der var ikke nogen, der pludselig sagde, nu skulle vi alle sammen veje 100 kilo i rent damefedt. Det ville være en enormt dårlig idé. Men har man meget fedt, så producerer det helt automatisk en masse østrogen. Det kan også være forklaringen på, at en meget, meget, meget stor pige for eksempel kan have super svært ved at blive gravid, fordi hun simpelthen producerer for meget østrogen i sit fedt. Samtidig kan man så omsætte det til, at en lidt for mager, meget, meget mager kvinde, der går imod overgangsalderen, som allerede der begynder at miste sit østrogen, det havde været smart at have en lille smule lager med. Så det er bare et af de allerbedste råd for hormoneksperterne. Bare lidt, ikke helt nede på den lavest mulige fedtprocent. Og det her med fedtet, det vil vi blive ved med at sætte fokus på, fordi det er bare en af de der store afgørende faktorer i et anti-age, altså degenerating produkt, kontra et hormon-aging. Her ser vi den perfekte hud. Den her hud, den er ikke over 30, det er helt sikkert. Den er sikkert også yngre. Men det her oppe har intet at gøre med kollagen og elasten. Det er visning af subkutant, altså ægte dybdegående fedtpartier. Hvordan ligger de fordelt? Og vi som sagt glemmer at sætte pris på, at vi har fedtpuder ude ved tindingerne. Og de meget, meget vigtige fedtaflejringer rundt om øjnene her. Og dem, der holder vores hage mere rundt. Hele konturen her bliver mere rund og ungdomlig og fyldig. Og vi har altid fokus på mere fylde. Det er jo for kollagen. Mere spændstighed og elasticitet kommer fra elasten. Ja, men det er alt sammen supporteret af et eller andet form for fedtlag længere nedunder. Kender lidt, hvis der er en, der pludselig taber sig sådan helt vildt meget, og virkelig, det er super godt gået, og det har de måske også trængt til rent sundhedsmæssigt, og så var shit, det var flot, du kunne tabe dig så meget, og så skynder man sig lige sådan at tænke ind, det går, så hun ser gammel ud nu. Ja, det er der jo ikke noget at gøre ved. Fedt med måde, men det holder os jo altså udfyldt. Det er lidt spændstof indenunder kollagen og elastin, det kan ikke gøre det hele. Så tanken her, og jeg troede den havde en lille pil, sorry, er at når man så går over og kigger på en hud, som er i hvert fald 55 plus herovre, så er der sket det i huden. De store subkutane fedtceller her, der var store og vigtige på det tidspunkt, det vidste vi bare ikke, der prøvede bare at komme af med dem, de er svundet nu og er små og hårde og giver slet ikke den her fylde til huden. Her ser vi kollagenet, der står som støttepiller i huden, holder huden oppe, virker ja ligesom søjler i et hus. De er blevet meget, meget mindre i antal. Man ser fibroblasterne ligge her, der vil ligge elastin bundet ind imellem, dem ser man ikke så tydeligt. Der er helt sikkert også en lavere produktion af ECM, altså extracellular matrix eller grundsubstans hernede af hyaluronsyre. Fordi når fibroblasterne svinder ind, bliver mindre effektive, mindre i antal og har for svære ved at flytte rundt med alderen, for det vil ske, så bliver der også en mindre produktion af hyaluronsyre. Endnu mere alvorligt er det faktisk, at basalmembranen, den der kaldes for dermal epidermal junction, DIJ, ser du den forkortet som, eller basalmembran på dansk, den skal være foldet. Den skal være for stor og for tyk i sine mange tykke lag af kollagen. Ikke her, det er selve basalcellerne, men basalmembranen, det er den, vi ikke kan se, som ligger hernede under og danner bølgen. Den skal bestå faktisk af næsten op til 3-4 kraftige lag af kollagen 4, forankret med det, der hedder laminin 5, blandt andet, og så er der flere forskellige andre ingredienser i det proteinformer, men nogle ankerproteiner, man ikke ser andre steder i huden. Den flades ud her med alderen, fordi der bliver for lidt indhold af de rigtige kollagenproteiner i den, så bliver den ikke ved at være så tyk, så bliver der lige pludselig plads til den, og så flader den ud. Det var mere rigtigt, da den var for stor, så blev den skubbet sammen, og det gav jo en fantastisk hæfte til epidermis, at der opstod bølgedale. Her ser vi også tydeligt, hvordan overhuden er faldet sammen. Det er dybt deprimerende, at vi kan ikke gøre noget ved det, men man kan jo hele tiden tænke i livsstil. Man har rigtig, rigtig mange valg, der påvirker de her proteiner, og det kommer både udefra og indefra, det valg. Ja, det var egentlig det, jeg ville sige her. Hud i ældning står der, taber energi. Cellefornyelsen går ned, kvaliteten af cellerne, der bliver dannet, er dårligere, hormontabet nedbryder fedtet, altså tabet af østrogen gør også, at vi nedbryder lipolysen tager til, fedtnedbrydningen tager til, for at skaffe det fedt, vi ikke længere lærer automatisk.
og kollagen og hyaluronsyre selvfølgelig går ned i produktion også. Det giver den her ændrede kontur på ansigtet, hvor den før var trekanten, hvor spidsen stod hernede, og vi havde sådan strammet godt op, og fylden lå ud for kindbenene, så lige pludselig så bliver trekanten ligesom lige vendt om en gang, og så ligger fylden ned ved kæberne, og så er der ikke den samme kontur længere. Så selvom man kunne retuschere fuldstændig væk, at den her kvinde har nogle linjer og lidt tab af forskellige, hun er stadig super fin og flot, men retuscherede vi dem væk, ville vi stadigvæk kunne se, at hun var den modne, og det her var den yngre, ganske enkelt, fordi der er dybere ind omkring hendes øjne, dybere ind ved mund osv. Så det er de her ændringer, som ældningen, uanset hvad den skyldes, vil langsomt give. Så når vi taler om lifting, opstramning, det er der mange, der taler om, at vi skal gå til japansk lifting, eller vi skal have en muskelopstramende ansigtsmassage, og vi laver de rigtige påføringsteknikker med vores produkter derhjemme, kunne vi lave endnu mere med at skubbe opad og så videre? Ja, ja og ja, der er intet af det, der er en dårlig idé, fordi som det er, så er der kun en vej nedad for ansigtshuden. Eller en vej for den, og det er nedad. Huden sidder sjældent fast i andet end muskel. Det er sjældent, den går ind og hæfter i nogen form for knogle jo. Så musklen vil også langsomt miste sine proteiner og begynder at hænge indenunder. Så ja, du kan ikke lave meget ansigtsgymnastik, der ikke giver linjer, men du kan da tage klør 5 og så skubbe opad. Så det kan jo være nogle gode råd. Når vi er over i comfort zone, så er det jo Sublime Skin produkterne, og i 40 plus, så vil nøgleingredienserne i dem, vi bare kalder Sublime Skin Degenerating produkterne, de vil bygge på hele den her vand, fedt, protein forståelse. Så jeg gennemgår lige produkterne, så jeg er sikker på, at I kan dem, hvis der er nogen, der sidder her og skal have et recap. For at give hydrolipofiller-effekten, som ellers er det, man går ud og søger til i de år, hvis man er til det mere invasive form for anti-age, så vil det være for fugt sprøjtet ind, eller protein på en eller anden måde sprøjtet ind. Og hydrolipofiller-effekten prøver man at eftergive eller gengive på samme måde med produkter her, med mikro- og makrohyaluronsyre. Mikroen giver mere filler-effekt, og makroen giver mere fugt og fugtafgivelse og fugtbindingseffekt. Her har man også noget, der skal beskytte de her fedtceller, så ganske langsomt begynder at passe lidt på, at fedtet i ansigtet ikke nedbrydes før tid. I hvert fald ikke de dybere liggende vigtige puder, der skal holde dig udfyldt. Og der har man ekstrakt af PO'en, der rent faktisk kan gå ind og forhindre lipolysen, så det ikke foregår lige så aktivt. At det er et interessant ingrediens, hvis man er 35 og har fokus på fitness over alle grænser? Nej. Derfor er det et andet produkt, man skal søge der. For eksempel noget, der kompenserer for skærmstråling og for lidt søvn osv. Jeg sagde lige skin regimen mellem linjerne der. Så skal vi have noget, der får gang i noget mere proteinproduktion, men vi skal også passe på dem, fordi at kollagenasen tager til. Der er forskellige byggesjuskfejl inde i det menneskelige DNA, som lige så snart vi har produceret noget, begynder at nedbryde det. Det gælder både for hyaluronen, det gælder for kollagenen, det gælder for elastinen. Der er alle sammen har et modsvarende protein, der går efter dem og nedbryder dem igen. Hvorfor? Jeg aner det ikke. Det er så dumt. Altså designet et eller andet sted. Men at prøve at modvirke de her nedbrydende proteiner, det er der, at ingrediens- og hudforskning absolut er på sit højeste. Så her har vi et ingrediens af vejbred, og vi har et peptid. Og den ene skal stimulere faktisk til en meget højere proteindannelse, og den anden skal forhindre, at de her enzymer, som nu går efter det ene eller det andet protein, lynhurtigt kommer og nedbryder og bremser deres syntese. Det lyder meget smart, det må vi da håbe, at det kan. Så kan man anbefale sig noget som syrepeeling, altså det ligger også i Sublime Skin at begynde at arbejde med mælkesyre, glykolsyre, citronsyre osv. Gerne noget C-vitamin også, også med hjemmebrug, så huden hele tiden får den stimulering. Så ud over hvad man kan af ingredienser, der tænker, hvor nedbrydes huden, og kan vi bremse det, og kan vi også stimulere til noget mere? Jamen så kunne det være for nulstillet og forberedt huden for virkelig, preppet den på rigtig mange forskellige måder ved at få syrebehandlinger af sin hud. Så at få AHA-behandlinger, det kommer jeg lige tilbage til sidst, når jeg når til behandlingsdelen. Men i Sublime Skin, før vi går hen i Hormone Aging, så vil man vælge deres Sublime Skin Peel Pads. Uanset hvad, kan de bruges
mellem 25 og 85, så er det egentlig lige godt. Smarte pads, der er gennemvedet med AHA. Man har 4% glykolsyre, 4% PHA glykonolaktone, faktisk også næsten 5% niacinamid, hvis man er meget til vitamin PP, og godt med rent stabiliseret C-vitamin tæt på 10%. Så nogle pads er en god måde at få forpilet sin hud for døde hudceller. Det er bedre i den her alder end at begynde at stimulere huden til at blive grovere med scrubs. Det er ikke den vej man går med den modne hud. Det vil være bedre med enzymer eller syre. Så pads her til kurforløb eller hele året rundt til hjemmebrug undskyld, brug som en skin tonic, bliver på huden før man lægger serum og andet. Det kunne være et rigtig godt valg. Så har vi Sublime, det der hedder en essens, som brillerer ved at indeholde det der hedder tripeptid 1. Den møder man ikke så tit, selvom vi møder så mange forskellige grupper af peptider, men lige præcis 1'eren stimulerer nogle helt bestemte af de her ankerproteiner, som findes kun i basalmembranen. Så det er ikke interessant i forhold til kollagen 1, som udfylder din dermis, men i forhold til at holde den der basalmembran tyk, foldet, give et rigtig godt hæfte, så der er noget mere epidermis at holde fast i, og mindre risiko for, at det kommer til at hænge. Men ellers en lang række af fugtfaktorer og anti-age-faktorer i sådan en undertrøje, man kan ligge før sit serum, der vil essensen altså kunne noget ekstra meget på udglatning, fugttilførsel og på alle måder at kommunikere til at holde huden yngre. Her var denne her ECM-protein-promoteren, altså tripeptid 1. ECM står for extracellular matrix, så igen den får altså gang i alt det, der skal støtte nede under dermis. I dermis og under DIJ, sorry. Så forstærker altså basalmembranen, stimulerer produktion af kollagen, elastin, og så kommer de her særlige fibronektin og laminin, laminin 5 er det, og det er de proteiner, vi kun møder i forbindende væv, og det er der, at basalmembranen er så interessant, fordi det her laminin og fibronektin sammen med noget kollagen 4, det er det, og 7 for den sags skyld, hvis der er nogen, der går op i det, det er det, der udgør din DEJ, og det kræver helt andre peptider at vedligeholde dem, end det vil gøre at stimulere til kollagen i dermis generelt. Så for at få den der ekstra synligt opstrammende effekt, så slår vi lige et slag for tripeptid 1, som altså kun er i denne her Sublime Skin Essence. Mette Isen, du spørger, er det for sent at bruge den, når man er fyldt 50? Aldrig for sent. Der er aldrig noget, der er for sent, når det handler om aldrig at lade sin hud hænge i laser og tørhed. Altid at blive ved med at holde huden vågen, for man er ikke død, fordi man er 50, man er heller ikke død, fordi man er 70. Der er stadig processer, der virker, de går bare langsommere, så alt hvad der kan stimulere, og alt hvad der kan holde huden fugtet, så du ikke beder den om at prøve at stå på egne ben hele tiden, aldrig for sent. Men den her alene vil bare være perfekt som underlag. Det der skal ovenpå, der vil der være lidt forskellige niveauer i, om man er før eller efter 50. Og der er det bare, hvilken creme vi så vælger, og hvilket serum. Eller man kan have flere forskellige. Det kommer jeg ind på her. Det der er deres generelle Degenerating Serum, som vil være et 40 plus serum, og som man kunne blive ved at bruge, jamen det vil være Sublime Skin Serum her, hvor man netop har fokus på lipiderne, på vandet, på proteinerne, beskytte fedtstofferne og begynde at vide, at vi, nu kommer overgangsalderen allerede for de fleste vedkommende, faktisk 10 år før, snigende ganske, ganske langsomt. Så allerede der begynder at forebygge og bevare, og der vil et serum som det her være interessant, fordi det først og fremmest går ind og bremser kollagenase. Jeg har ikke tænkt mig at sidde og læse hele den her igennem, det var egentlig bare et godt bud på et anti-age serum, som ikke modvirker ældning, når man er 30, men som modvirker ældning i rigtig høj grad, når man ligger mellem 40 og 60 år. Det er der, og man kan blive ved at bruge det til at holde tingene oppe. Så det var et godt bud på et serum her med de her aktive ingredienser. Har lavet forskellige kliniske tester, begyndt at udføre kliniske tester, få nogle claims, altså nogle procenter målbare på resultater. Jamen så er der lavet nogle tests her på både essensen alene, som gav op til 34% forbedring inden for hudproteiner efter en måneds forbrug med 2 påførsler dagligt. Og endnu mere, hvis man både tog essensen, som var undertrøjen, og så et serum, stadigvæk også gerne nå en creme på overfladen. Man skulle gerne have lidt mere tid, når man når i den her alder. Man har ikke små børn gået ud fra sådan noget, ikke? Det kan I godt se. Men der er også mere vedligehold lige pludselig. Jamen, så får vi et endnu kraftigere testresultat.
Og det, der tit er faldgruppen, er, at vi bliver tørre, tørre, tørre for hver dag, der går. Og især, når vi så begynder med det her menstruationsstop, og vi ikke har kønshormonerne til at prikke til vores talgkirtler længere, så vil der blive en lavere talgproduktion i huden. Huden bliver tyndere, den bliver tørre, den bliver mere skrøbelig. Så sniger vi os langsomt over i mere olie, mere fed creme, og det er også rigtig, rigtig naturligt, og det er helt perfekt, vi gør det, men man må ikke glemme det essentielle vand i bunden. Og det her essensen bare kan noget ekstra som et dybdegående koncentrat ned i huden. Cremerne, som vi har haft hele tiden i Sublime Skin, er alt efter, hvor fed vil du have den, så kan du få den med 14% olie eller 29%, så det vil være en cream eller en rich cream. Rich cream er selvfølgelig super populær i Danmark med den lange vinterhalvår. Men ellers så kunne det være sommer, vinter, morgen, aften osv. Fantastiske lækre anti-age cremer, som går ind sådan, jeg vil sige 40-45 plus, og begynder at sige, nu skal vi stramme op, vi skal plumpe op, vi skal gå ind og bevare, vi skal gå ind og forebygge. Vi er stadigvæk ikke i hormone aging, men vi er i degenerating, altså vi er i nedbrydning, vi har synlige alderstegn, og nu skal vi have noget, der giver lidt mere guf. Øjnene synes jeg, man skal tænke rigtig meget over, og jeg synes også, vi møder nogen, der synes på blogs og den slags derude, at det er mega fedt at lave clickbait på, og vi behøver ikke at bruge et øjenprodukt. Det er fint, fordi der er straks nogle dovne typer, der tænker, åh fedt mand, så kan jeg bare ligge på sofaen og se mere Netflix, jeg behøver ikke bruge øjencreme, og jeg skal ikke ud og købe en, der det også og spilder penge, og hvor det snyd. Det synspunkt er man i sin gode ret til at have, men hvis man kigger på huden rent anatomisk og har en lille smule dybdegående forståelse, så skal man da selvfølgelig have et produkt, der tager hensyn til, at øjnene er det første sted, vi mister vores kollagen, at øjnene er tyndt, mangler naturlig beskyttelse, på ingen måde kan lide så fede, tunge cremer, som kinderne kræver her, for det vil også virke for hårdt, og så får man øjne, der svulmer op, og man kan ikke se en skid for olie hele dagen. Så at have et produkt, der tager hensyn til den delikate hud om øjnene, tit også mega god lige til læbekanten, det kan vi ikke sidde og diskutere, om det er en god idé. Bruger man en helt basis fugtighedscreme, når man er 20 år, som bare ligger lige uden noget som helst aktivt indhold, selvfølgelig kan den komme på øjnene, men på et tidspunkt, så er vi altså nødt til at tage hensyn til, at det er et af de mest vanskelige områder, vi har i ansigtet. Så her går man ind med helt andre ingredienser, eller lidt af de samme, men ekstra støtteingredienser, prøver at få styrket de små blodkapillærer, som har det så svært, styrket med det, der hedder eskin af hestekastanje, men også koffeinen til at få lidt gang i blodcirkulationen. Der er ingen drænering eller blodcirkulation omkring øjnene. Der er ikke så meget, vi kan gøre. Hvis vi bevæger øjnene, får vi linjer. Så noget, der kan sætte lidt gang i cirkulationen, det vil ikke være interessant i en creme til kinderne, men det er det til øjnene. Endnu mere af peptider til at holde både de mørke rande væk, som ofte skyldes de gamle biprodukter, der er i blod, der står stille og ikke bliver ledt bort. Blandt andet det, der hedder bilirubin, står ændrer farve. Der kan man gå ind her med det, der hedder et hexapeptid. Har vi her multipeptid med noget, der hedder kusin, og prøve at få en bedre balance i den her kulør omkring øjnene, altså komme af med de gamle sammenstasede hudceller. Vi har også nogle fantastiske eye patches, hvis der skal ske en større ting. Nu skal vi præsentere noget i morgen, måske skal vi giftes, måske skal nogen vi kender giftes, vi skal lave et eller andet på den røde løber, jamen så er det fantastisk at have nogle masker med sådan en ekstra botox-peptid, det er hexapeptiden, der også er deri. Så der er nogle spændende små øjenmasker, det behøver man altså ikke være 45 for at bruge, man må gerne være yngre. Men det er mere end bare en hydrogel maske, den har deciderede peptider i for at prøve at stramme op. Så kan man have en liftmaske, hvor at man tager det bedste fra essensen, det bedste fra serummet og også en lille smule af det fra cremerne. Så et lettere produkt end en fed creme, men også et mere dybdetrængende produkt. Den kunne man bruge nogle dage om ugen. Man kan gå rundt med den en formiddags tid og få et ekstra tilskud, eller man kan smøre den på og sove med den. Der er en lille pensel med. Så liftmasken her, og de er fra 40 år igen, de her produkter op. Så længe de er nok, så er huden glad. Men vi skal om lidt tale om, hvad sker der så, når klimakteriet som sagt for alvor viser sit grimme ansigt, og tørheden bliver mere fremherskende. Så bliver der et andet behov inden for serum og creme, men det betyder ikke, at den her genopfyldende maske ikke kunne være en super god idé et par gange om ugen. Så nej, det er aldrig for sent nu, der lige var en, der spurgte om det før, man kan blive ved, men der kommer flere ting, der kan være de rigtige i forhold til daglig og natlig beskyttelse. Her var også lavet nogle kliniske testeffekt på vores lifting mask fra det almindelige segment af Sublime Skin.
Nu skal vi så kigge meget mere på det her med at blive over i hormone aging. Og det er jo forskelligt, for nogle af jer har også mødt en kvinde, der gik i overgangsalderen allerede i 40'erne. Nogle var 56, 60 år osv. Og det vi mener med overgangsalderen, det er jo ikke fordi vi sidder og spørger ind til, hvordan sover du så, og hvordan er din sexlyst lige, og har du tørre slimhinder, og har du i det hele taget stadig regelmæssig menstruation. Okay, så nærgående blev vi heller ikke. Så vi afgør ud fra, har du stadig menstruation eller ej. Det er lidt det, vi forbinder med menopausen eller klimakteriet. Men det er vidt forskelligt fra kvinde til kvinde, hvornår kommer den snigende. Og som sagt, ja, man kan jo også have et sygdomsbillede, kemoterapi osv. kan jo faktisk udløse en meget tidlig overgangsalder, hvor man allerede der stopper med at overføre æg i ovarierne osv. Så hvor tidlig en overgangsalder vi har, ja, gennemsnittet som sagt for ikke længere at menstruere 52 år i Danmark, men der er ikke nogen tal på, hvornår starter den så. Så for nogen kunne det være, at den først startede ved 49-50 år, man begynder at se de tidlige tegn, mærker de der klassiske ting, der sker under en overgangsalder, ting, det tager jeg lige om lidt. Men der er egentlig, jeg har da stadig menstruation, og det går da egentlig meget godt, men det kunne også have startet med de bitte små symptomer allerede 10 år inden, nogle er vi ikke engang opmærksom på. Og så er der også dem, der tænker, at vi skal bare igennem det, det bliver en hård tid. Puh, det bliver hårdt, jeg vil sove dårligt, der er de her hedeture, bla bla bla. Men så er det også overstået, så bliver der ro bagefter. Og bare det var så lykkeligt, men sådan er det heldigvis for mange. Men der er også dem, hvor symptomerne fortsætter helt op til 10 år efter. Meget længe efter. Så kan man næsten lige have sagt farvel til dem i en periode. Og så kan de vende tilbage i perioder. Og så tænker man, det er da ligesom dengang, jeg var i overgangsalderen. Jamen, den er ikke slut endnu. Så selvom menstruationsstoppet er meget det, vi fokuserer på, så er der mere, meget mere i det, både før og efter. Og vi kan kun kigge på huden som hudplejer og hudnørder og sige, det er det, vi ser, ved og forstår om huden. Men tænk også dybere i de andre udfordringer, som en kunde har. Så igen her, så blev det bare lige for at sætte det endnu mere på spidsen, så får vi en meget mere tør, dybere, rynket, skrøbelig og udtømt hud, når vi begynder at stå med et østrogen og progesteron hormonstop. Undskyld. Herover der havde vi den, vi talte om før, som var degenerating. Men hver alder har sin skønhed, og det skal vi lære at favne. Og så får man jo også en masse goder med denne her voksne alder. Så når vi går i overgangsalderen, synes jeg, vi skal tage det fra den positive side, både for os selv, hver især, og til hende, vi har i vores behandlerstol, hvis du er en behandler, der lytter med. Fordi der jo også er noget fantastisk over den her kvinde, som har været igennem en masse ting i sit liv allerede. Om man nu er blevet mor, eller om man har haft et meget spændende job, eller om man har været ude og have en fantastisk indflydelse på nogle andres liv, man kan have været lærer, man kan have været omsorgsperson, hvad det nu er, så har man en lang historie, man har noget viden, man har noget visdom. Og det sætter sig selvfølgelig også på huden, og der er ingen, der siger, at en perfekt hud gør ens overgangsalder og alderdom bedre, bare den er sund og komfortabel. Vi sidder ikke her for at prædike evig ungdom, men vi vil mega gerne hjælpe, når vi ved, at huden bliver svær og vanskelig at gøre glad. Så der er fokus på, at det er ok. Og jeg synes, det her med hormone aging, det, nu har Comfort Zone talt om det i mange år, men jeg synes, det har bredt sig mere, og mere viden og forståelse, og flere kvinder, der går ud og siger, prøv at høre her, det her, det er bare frygteligt at være igennem, men vi skal have mere viden om det, vi skal have mere forståelse af, at hende der, der pludselig står og er blevet korthåret med gråt hår og råber en nede i supermarkedet, at hun har det rigtig, rigtig svært, hun måske ikke sovet flere uger. Så hele den der forståelse af, at vi har altid sagt, åh gud, der er en med menstruation, det er der egentlig ikke den store berøringsangst med, om kvinder er hysteriske eller i ubalance eller puha under menstruationen. Men der er meget mere tabu om det at gå i overgangsalderen. At gå lidt udenom det, det er ikke noget, vi sidder og taler så meget om, når vi er i berøringen her. Og det er der mange, der gerne vil have mere fokus på. Her har jeg også nogle eksempler på skærmen om, at man hylder det lidt mere, retuscherer mindre, bruger de voksne modeller. Vi er alle sammen i respekt, når vi ser, at nu har Lise Nørgaard eller Gita Nørby så fin en hud, og de er 80, og de er også 90 og 100, nogle af dem, og de har klaret sig så flot, eller Helen Mirren, eller hvem det nu kan være, vi hylder af de her super powerdamer inden for de forskellige lande. Jamen så har vi jo en kæmpe respekt for dem, der har bevaret sig selv flot, men også står ved deres alder, og står ved, at de har en visdom med sig.
Så her ser man igen lidt de her modeller, lidt af den måde, der kommunikeres ud på, at man skal have lov at hylde well aging. Og det indbyder en helt bevægelse, the well aging movement. Så det forpligter stadigvæk piger derude. Vi skal stadig prøve at være rimelig faste og lækre i kød, eller den bedste udgave af os selv. For mig handler det om, at din hud er sund, og den ikke er ked af det, fordi der er så mange, der havner med sart hud. Og det er svært at komme op af igen. Menopausen, er det en ny begyndelse, eller er det slutningen? Og det er igen, hvordan du ser på tingene, at vi skal have en positiv indflydelse. Så tal også åbent med din kunde om det og sige, ja, tænk engang, der skal vi jo alle sammen den vej, hvis du nu er yngre. Det er jo en fællesnævner for os alle sammen at gå i overgangsalderen som kvinder. Det er der, vi kan stå sammen og bare lige understrege, at vi har det bare hårdere end mændene, og det har vi jo. Mænd har ingen problemer, vel? Så er det en start, eller er det en slutning? Og der skal man prøve igen at finde det positive og se det som en ny begyndelse. Der sker så meget nyt der. Nu slipper du så for den menstruation. Du har ikke børn hjemme, der forlanger din nærværelse hele døgnet. Du kan begynde på noget helt nyt, få en ny hobby. Begynd at kigge på nogle helt andre baner. Ting, du ikke havde tid til dig selv før. Og jeg tænker noget mere hudpleje. Den er der så mange, der ikke har tid til, ikke? Der er mange undskyldninger, for jeg har ikke tid, og børnene er puha, så det kunne også være. Men lad være at se det som slutningen. Jeg synes slet ikke, samfundet er som før, hvor man tænker, åh, der er en gammel udtjent dame, hun kan ikke føde børn længere, hun må ud på aftægt. Sådan tænker man ikke mere. Vi har stor respekt for kvinder, og alt det, de har skabt og stået for i livet, mor eller ej. Så se det som noget frisk pust, også selvom det kan være hårdt at komme igennem, og søg de bedst mulige råd, for der er rigtig meget, man kan gøre. Og der er altså ikke nogen tvivl her heller, som alt andet i livet. Jo sundere og mere hensigtsmæssigt og regelmæssigt man lever, jo nemmere bliver overgangsalderen også. Der er kun lige de der råd om ikke at være radmager, men stadigvæk sund og fit. En lille smule fedt, som sagt, er der stadigvæk anbefalet, og nu har jeg hørt det fra mere end 3 forskellige anti-hormonelle eksperter, både en nordmand, en dansk læge og en ekspert fra London, og det er altid lige den, der skal nævnes, ikke være for skrøbelig tynd, lige når du rammer overgangsalderen. Så her har man altså hos Comfort Zone skabt både behandlinger og produkter, som godt forstår, at der er brug for meget mere. Og det bliver så det, vi ser som den ultimative anti-age. Det bliver også vores dyreste produkt. Der er så meget rigt indhold, og det er der, prisen er højest. Så husk ikke at falde i den gruppe, der siger, at den, der koster 700, den, der koster 800, så den til 800 må være mere anti-age. Det var ikke sådan, det var tænkt. Det var derfor, jeg lige viste de andre produkter før, som er perfekte måske fra 40, og indtil det her menstruationsstop viser sig så tydeligt i huden, at tørheden pludselig bliver en helt ny spiller på banen. Så man kan have haft, igen, vi ellers jo forskellige, for vi har forskellige hudtype. Skal man lige tage hele historien om hudtypen, så er hormonerne igen super afgørende, og en kæmpe forskel hos kvinder kontra mænd. Så vi har en hudtype fra vi går i puberteten, indtil vi ikke har, altså først når menstruationen starter, og vi begynder at få de kvindelige former og denne her uretfærdige høje fedtpåtagning på huden, og brysterne udvikles og hofterne osv. Indtil da kan man egentlig ikke sige, hvad hudtypen er. Man kan gætte lidt på det, man kan kigge lidt på, om man er nordisk eller eksotisk, og så vil man vide nogenlunde. Men hudtypen afgøres jo af vores kønshormoner, når de begynder at gør det, de nu gør, og de prikker og går til vores talgkirtler, og så begynder de at producere talg. Og det er det, der hos nogen, og man har altid sagt det, der er mere kønshormoner, mere fejstighed i en sydlandsk person, end i en kold nordisk pige, og de nordiske piger også modnes senere. Ja, der er måske noget om det fra litteraturen, den er måske ikke helt galt. Men hormonerne er det, der holder gang i vores talgkirtler. Det er dem, der giver vores hudtype. Og derfor vil det også være naturligt, at mændene ser, det bliver jo egentlig ved. De begynder jo ikke at tale så meget om, at der er sket noget nyt med huden på noget tidspunkt. Man taler også om, at mænd har en overgangsalder, men den er ikke på nogen måde så afgørende som hos kvinder. Vi har det stadigvæk hårdest. Så den tørhed, der så vil optræde, når vi ikke længere har østrogenet, de andre kønshormoner, jamen hvem skal prikke til talgkirtlen? Så hende, der havde en meget fedtet, meget robust, meget skinnende hud igennem livet, hun bliver jo lykkelig over den tørhed, der kommer sidenhen. For første gang kan man begynde at lade være at skinne hele dagen. Hende, der allerede var tør i puberteten, hvor tør vil hun ikke blive, når hun ikke længere har sine kønshormoner. Så det er meget afgørende i forhold til vores hudtype. Og så er vi faktisk nødt til at sige, når det gælder for kvinder, at når menstruationsstoppet er sket, og man ikke har menstrueret i cirka et år overhovedet, ingen uregelmæssigheder, man har ikke set sin menstruation i et år, nu er det slut med det. Den tørhed, der følger derefter, den vil man kunne skrive bøger om, at den er meget som en,
den kommer over en som en tyv om natten. Så der skal skiftes ud i produkterne. Fra altid har været den kombinerede pige, som nærmest ikke behøvede at tage noget på huden. Huden bad ikke om så meget, har aldrig været til olie, har aldrig været dit og dat. Der må man være forberedt på, at der kan ske en radikal ændring, når østrogenet falder. Og det vil så også give nogle produkter, som er så rige, at de hurtigt skal nok udelukke de forkerte, der siger, nej, det kan min hud da slet ikke, det kan den slet ikke kapere endnu. Jeg har simpelthen så fedtet hud, også fordi jeg sover simpelthen for lidt, og jeg spiser stadig så lidt usundt, og fik lidt mange tit. Ja, men det er der, hvor du stadigvæk er hormonel. Så vil du blive påvirket af, at din talproduktion viser sig på søvnen og festeriet, og hvor meget rødvin og så videre du har indtaget. Så der er ikke en stor radikal forskel. Så i hormone aging, som vi har her, der kigger man på, igen på forståelse af den hormonelle ubalance, forståelsen af, hvor meget progesteronen og østrogenet falder. Her, hvis man ser 40-50% tab i alderen 35-60, det er jo selvfølgelig for kvinder, og progesteronen her, den tab falder med 99% i den samme alder. Så her kan I se, at man taler i 40'erne, slut 30'erne og 40'erne om perimenopausen eller præmenopausen. Så kommer selve den aktive menopause, hvor det hele bliver anarki. Alt er galt. Man får lyst til at rive hovedet af alle, og mændene får lyst til at gå, og det forstår man nærmest godt. Det er jo en gravid gang 3, lige pludselig man står med i forhold til, hvordan man har det i sin krop hormonelt. Så menopausen er svær, for de fleste en periode på alt mellem 3 og 6 år. Og som sagt gennemsnitligt omkring de 52 år. Det er den aktive, der hvor vi slet ikke er i tvivl. Vi har alle tegnene, og en ting er uregelmæssig menstruation, men det er det mindste af det hele. Så kommer postmenopausen, og som man ser her post, jamen helt op til 70 år, nogen der er længere, for ingen, ikke to er ens, bliver man ved med at have milde symptomer, som stadigvæk viser sig, som man husker fra den der aktive menopause. Så det her fortæller jo rigtig meget om, at når østrogen eller kønshormon som samlet var så afgørende for vores hud og hudtype, jamen så er det også super afgørende for, hvordan vores hud bliver efter. Så både de fysiske og psykologiske forandringer, dem skal vi være ops på. De fysiske, jamen det forstår vi, men nedbryder en masse knoglemasse her, der bliver en udtynding af huden, tab af både det her dybere subkutane fedt, og talproduktionen, så det er alle lipiderne, at alle typer fedtstof i huden, der mistes. Det er det, vi kan sidde og tale om inden for hud. Men de psykologiske forandringer, alt det, det gør ved hovedet, at få så stort et nyt hormonbillede, det skal man have en forståelse for. Så en ting er som sagt, at huden gør, hvad den gør, og at man får uregelmæssig menstruation, men nogle af de mere svære symptomer, det vil være de tørre slimhinder i hele kroppen. Tab af for eksempel sexlyst er jo noget, ingen taler om, og det er et kæmpestort problem i forhold til det her. Man er ikke på nogen måde glad for sig selv, men selve sexlysten, den, uanset hvor glad man måtte være eller ej, så er det en af de ting, vi burde tale mere om. Hele forandringen af, hvordan som sagt fedtet fordeler sig på kroppen, man får en ny kropsbygning, holdning, man mister knoglemasse. Man ser faktisk mange miste knoglemasse, både i over- og underkæbe, som igen kan give den der mere hulhed. En ting er alt det, der ligger uden på knoglen, men faktisk også tab af benmasse sådan rent generelt. Så der er ret mange fysiologiske, psykologiske forandringer, som man skal have en forståelse for. Men jeg har lige et notat, for jeg synes, der var noget, jeg glemte at sige. Nej, jeg tror, det er okay. Men i hvert fald også den her generelle tørhed overalt. Det er et stort problem. Man får skrøbeligere hud, skrøbeligere krop, skrøbeligere knogler. Så kender I selvfølgelig det her med de her hot flashes, altså hedeturene. Det var dem, jeg glemte før. Så bliver man mere ukoncentreret. Ikke både fordi man sover frygteligt, man får en meget forstyrret søvn, men man bliver bare mere diffus, mere for svært ved at huske, og det kommer heldigvis tit tilbage igen efter den her periode, men at være sådan lidt omtåget, forvirret og usammenhængende, det er også nogle af de helt normale symptomer. Tak for kaffe, siger vi bare. Det, der er det vigtigste nede i huden, er, at det her tab af hormoner er, at det var deres signalbaner. Huden, der taler vi ikke så meget om celle-til-celle-kommunikation, men det er meget afgørende, at cellerne taler sammen. Det gør alle organismer og mikroorganismer også ude i naturen, hvor de måtte findes. Og det her med, at en hormon skal kunne tale med den anden, eller hvor en celle med den anden, det kræver hormoner, for det er dem, der er vores signalsendere.
Så alle de her langdistance signaler, der skal sendes rundt i huden, nu bliver jeg ramt af sol, UVA rammer huden, sender signal til Langerhanscellen, sender signal til fibroblasten, eller et andet eksempel, nu bliver jeg ramt af UVB, der skal vi have sendt et signal hele vejen ned til forstadiet til D-vitamin ned i underhuden, hvor det skal ligge og støttes op af subkutan fedt, det er meget afgørende. Jamen uden de her mange forskellige hormoner, så foregår den her kommunikation, og de her signaler bliver ikke sendt korrekt, for der mangler vi hormonerne, som var beskedsenderne. Så det er et stort problem, så at begynde at kigge på en forbedret cellekommunikation, ingredienser, der kan gøre, at cellerne bedre kan hjælpe, støtte og få sendt de her signaler videre, for hvad hjælper det at blive ramt af UVB, hvis forstadiet helt nede, som jo kun kan blive epidermis, hvis forstadiet ikke kan komme få besked helt ned i underhuden i subkutis. Så det er et problem helt klart, man står med. Det er konkrete problemstillinger, som først er et issue, når man står med tabet af hormon. Det er ikke interessant at tale om i en anti-age-creme til 40 år. Så de her langdistance signaler, som hormonerne er, de budbringer, de søger målceller, de influerer også på cellernes funktion. Hormonerne har så mange store, vigtige opgaver. Der skal heller ikke ret meget til at lave uorden. Det ved I, når I ser de her kraftige former for akne. Rosacean bliver også kædet sammen med hormonelle ubalancer osv. Så vi ved godt, hvor meget ravage i andre tidsalder af menneskelivet, at hormoner kan lave i en hud og en krop. Signalerne kan nogle gange blive fuldstændig mixet op, ikke? Og så kan der blive for mange hormoner, og så bliver der for høj talproduktion og tilstopninger og akne osv. Så det er rigtig afgørende, men vi kan ikke gøre ved, at hormonerne forsvinder og taber. At tabes, når vi nu går i overgangsalderen. Jeg har ikke tænkt mig at forholde mig til, hvordan man vil hver især håndtere sin overgangsalder, om man vil stå den igennem, eller om man vil have hormontilskud for lægen. Det skal jeg ikke sidde og gøre mig lige klog på. Ser man fra amerikanske side, jeg har også siddet med de her engelske hormonlæge, en rigtig sød hormonlæge, der hedder Dr. Alyssa Burns, jamen de mener, at hormoner kunstigt indtaget af det onde, og det bare forhaler situationen, men jeg mener, at det kan jeg ikke sidde og gøre mig klog på. Det må være op til den enkelte sammen med deres hormonrådgiver, når man står i den situation. Men tabet af de her lange distancesignaler, som hormonerne var, er altså mange forskellige ting, det vil gå ind og bevirke, at kommer til at gå galt i huden. Så igen, forskellige produkter og forskellige ingredienser, for nu begynder der at ske nye ting. Så menopausen bliver nogle gange, som nogen vil sammenligne det med, et totalt blackout i huden. Huden den går fuldstændig i cellulært anarki. Den kan ikke huske noget, den kan ikke huske, hvad den skulle. Regenerering, metabolismen i cellerne bliver sløvet lige pludselig. Jamen hele det der omfordeling af det, der egentlig lige var kommet ret godt styr på til de 40'erne, har der tit været en ret flot balance i ens hormonsystem osv. Jamen det kan lige pludselig gå hen og blive et kæmpe kaos. Så med det her anarki, som jeg siger, signalerne som sagt kommer ikke frem i huden. Der bliver bare en masse misforståelser, der kan blive forkerte celledelinger, både forkerte og for lidt og for langsomme, og det her perfekte netværk, cellerne altid har været, at vi kunne stole på, dem kan vi ikke stole på længere. Hormonerne er skredet, det vil sige, at der er ikke nogen til at sende beskederne rundt, det er som at miste pipolinen i et kæmpe, kæmpe stort kontorhus. Det giver jo tab til alle hudens lag, uanset hvad, så skulle de alle sammen bruge hormonerne for at fungere korrekt. Så det er sådan, man skal tænke omkring overgangsalderen. Ikke kun at sige, når har du fået sådan nogle hedeture, har du fået tør hud. Det er hele programmeringen, der i nogle år går fuldstændig skævt. Det er bare om at støtte huden bedst muligt og have så meget forståelse som muligt for den, der står i situationen. Tørheden, udtyndingen og mindre fasthed. Tørheden har vi allerede været inde på, for når man både mister sin talproduktion, og der bliver lavet færre essentielle lipider, der skal indgå i selve keratinocytten og sidenhen i NMF'en, og blive en del af hele det her med at forhindre vand direkte via overfladen til tævl, prøver jeg at sige, og så videre. Den er meget forståelig, fordi fedtstofferne ved vi, hvor kom fra, og vi ved, hvordan de skulle dannes, og nu ved vi, at der bliver færre af dem. Udtyndingen er også et problem, og det er jo hele den her dalende kvalitet,
men der skal vi også tale D-vitaminproduktion. Og det bliver også et nyt issue, når vi står med produkter til de her aldersgrupper, som hedder, så nu siger vi 55+. Hvorfor får vi en tyndere hud? Ja, en ting er, at der bliver mindre celleproduktion, dårligere kvalitet, mindre kollagen, mindre elastin, mindre fedt. Men det har også rigtig meget at gøre med, at huden ikke længere laver det D-vitamin, den skal. Så det kommer jeg rigtig meget ind på om lidt, fordi vi alle sammen tager for givet. Går jeg ud i solen og sidder ubeskyttet, så laver jeg D-vitamin i min hud. Det kan vi altså ikke regne med, når vi når en vis alder, og det er et kæmpestort problem, og vi har set alle vores brains nogenlunde simultant sætte fokus på, gud ja, D-vitaminreceptorerne i huden, de bliver jo også slidt med alderen, ligesom alt andet. Så at bare sidde derude, hvem skal sende signalet, som sagt, om at UVB har ramt epidermis, når forstadiet ligger helt nede i subkutis? Hvem siger, at forstadiet stadig er der? Hvem siger, de receptorer, der skal sende forstadiet videre ud til blodbanerne, rent faktisk stadigvæk er intakte? Så det er afgørende. Så er der fastheden, det har rigtig meget med fibroblasten at gøre. Men det har der været mange løsninger på i mange år. Vi har set mange peptider gå ind og tale til fibroblasten om mere produktion af kollagen, elastin og GAGs. Men degenerating versus hormone aging, jamen så må man sige, her knækker den altså før efter ældningskurven, her før efter overgangsalderen, her er det tiden, accelereret livsstilen. Tiden kan vi ikke stoppe, livsstilen kunne vi prøve at arbejde med, men der er sikkert ikke så meget at gøre. Men menopausen er det, der gør, at der pludselig bliver så meget mere drastisk accelerering i ældningen, når vi når den her overgangsalder. Så hormone aging er det, vi pludselig står og taler om der. Hvad skal vi sætte fokus på rent løsningsmæssigt, produktmæssigt, når vi står her? Jamen, der sætter vi fokus på cellekommunikationen, som gik ned, fordi det blev mindre og mindre de rigtige betingelser, både for at cellen kan kommunikere, og at beskeden kan sendes afsted, og at de hormoner, der skulle bære beskeden, og den opløsning, de skal ligge i, jamen alle de her betingelser for, at den ene celle får den anden til at gøre det, den skal. Og vi forstår ikke, hvor meget cellekommunikation der rent faktisk er i hud og krop, men den er høj, den er stor. Nu brugte jeg bare eksemplerne på at få fibroblasten til at producere mere kollagen ved UVA-bestråling, eller at få forstadiet til D-vitamin aktiveret nede i underhuden ved UVB-stråling. Det var mere for at få sådan nogle meget håndgribelige, konkrete eksempler i forhold til huden. Men der er meget mere kommunikation for, at celledeling overhovedet sker. Så der skal vi ind og have en forståelse, og vi skal have løsninger. Hudens regenerering daler, og det er hele måden at kunne reparere og genopbygge cellemembraner på. Det har meget med lipider igen at gøre, at de ikke er der, at de ikke dannes, og vi skal have dem støttet bedre igennem. Så regenerering skal være fokus på og løsninger til, og så er der det med D-vitaminaktiviteten. Jeg skal lige hoste og tage en tår drik. Vi skåler lige. Det er aldrig nemt, når man har så meget, man gerne vil sige, men det må heller ikke blive for langt, vel? Så falder folk jo i søvn bag skærmen. Men forstyrret og mangelfuld D-vitaminaktivitet, det skal vi have meget mere fokus på at tale om. Betyder det så, at vi pludselig ikke skal putte så meget solfaktor på en ældre person? Fuldstændig underordnet. Selvfølgelig skal man have solfaktor, for hvis man bliver skoldet, får man kræft. Men D-vitaminreceptorerne kan man rent faktisk gøre rigtig meget ved, og man kan gå ind med ingredienser og simpelthen prøve at reparere og genoprette de receptorer, som er blevet nedbrudt, slidt og ikke længere har været funktionelle, oftest på grund af meget soldyrkning rent faktisk, men hele livets, kan man sige, tidens tand, den vil selvfølgelig have afgørende effekt. De 5 første år af menopausen, og den er jo så forskellig, som sagt, hvornår den indsætter, men vi antager den gennemsnitlig omkring de 52 år. I de første 5 år, man er efter menstruationsstoppet, jamen så mister man 30% af det kollagen, man havde. Så kollagenfaldet er meget drastisk. Så hvis vi siger ind til 20-25 år, jamen så har vi 100% høj produktion. Så daler den ganske langsomt. Både fordi der bliver lige lidt mindre fibroblast, lidt mindre effektivitet i fibroblasten. Forskellige ting påvirker den, så den ikke gør det, den skal. Vi indtager for lidt C-vitamin. Vi mister C-vitamin på grund af fri radikaler, oxidering, både fra vores skærmstråling, indeklimaet og selvfølgelig alt udendørsforurening. Jamen, livet er jo skidesvært, ikke? Men det er 20% af det, vi mister, som sagt, det er ren og skær af tidens tand. Og så kollagenase, MMP'er, kommer mere udefra på grund af fri radikaler.
Så der er et meget drastisk tab af kollagen. Og vi kender det jo fra, at huden bliver mere og mere poset, indsunken, og til sidst ligner sådan en helt tynd pose, når man sidder med den helt gamle oldemor på plejehjemmet. Jamen, så kan man tydeligt se, at der er nærmest ikke noget inden under. Husk også, selve epidermiscellerne selvfølgelig sløves og sløves og sløves. Så den der misundelse af, at min gamle, gamle farmor, hun kan være brun hele året rundt, jamen, det er jo ikke noget, man skal være misundelig på. Det er, fordi hendes celler afstødes så langsomt. Så lidt solbrun farve kan jo holde nærmest i 3 måneder. Ingredienserne, som Comfort Zone har valgt til deres hormonaging, og som jeg kan se, i hvert fald når det gælder D-vitaminaktiviteten, har meget til fælles med andre brands derude, sikkert nogen du også arbejder med eller har mødt. Jamen, vi skulle have fokus på cellekommunikationen. Der kommer et biotekmarint ekstrakt, jeg vil fortælle om. Sikorierodsekstrakten, vær mega ops på den, fordi så mange gange at møde det samme ingrediens til den samme problemstilling, og aldrig nogen andre løsninger. Det kan ikke være et tilfælde. Så her har man virkelig stået med et ingrediens, der har vist noget revolutionært inden for genopretning af D-vitaminreceptorer i subkutis. Hudens regenerering, den kommer vi ind med noget passionsfrugt om her. Jeg gennemgår. De her mikroorganismer fra plankton, der hedder, skal vi se om jeg kan udtale det, Halomonas Euryhaline, ja, det tror jeg godt, jeg kunne. De findes i meget salte miljøer. Det billede, du ser her, det er fra Alicante i Spanien, hvor man tidligere har udvundet salt og har inddæmmet noget land til udvinding af salte. Og der er stadig er nu oversvømmet, og her har man i de her halve oversvømmede salte områder fundet den her planktonform, forsket i den. Når man først starter. Jeg hoster i ærmet, det lover jeg. Den mikroorganisme har mange forskellige forskede i mange år, fordi den er så hårdfør, og den eneste grund til, at de her plankton celler kan overleve i så hårdt og fuldstændig ubeboeligt i det miljø, som de kommer fra, er deres evne til at kommunikere. Så den er meget, meget afgørende, og den udnytter man altså i for eksempel hudpleje og medicin. Så det bliver ingredienset, der skal gøre, at huden bedre kan kommunikere. Jeg kan lige så godt huske færdigt. Tag lige en sådan her. Åh, ja, live er svært, men det skal jeg også på almindelige kurser, at nogen pludselig må hoste. Hudens almindelige hudceller er keratinocytterne, som vi kender. De kommunikerer, uden vi egentlig har en masse læring om det, som hudnørder. De kommunikerer gennem nogle små rør, der forbinder dem ligesom små samlefatninger. Sådan nogle små connections, det har intet at gøre med desmosomer, det har intet at gøre med de almindelige organeller og bestanddele, vi lærer om i huden. Men nogle små, næsten usynlige rørforbindelser, der består af det, der hedder konneksiner. Eller konneksoner, når de er samlet i bunter. Små kanaler, små hormonforbindinger, der gør, at ioner og andre små molekyler kan passere fra en celle til en anden og altså sende beskeder videre. Og de her konneksonbunder, som består af små konneksinkomponenter, hvis man kan se her så ser man nogle store kanalrør, som tillader signaler at blive sendt fra celle til celle. Her, når man har taget dem over i 2 dele, og her de små forskellige typer, de kan bestå af. Og der er lidt forskel på, hvad for en celle, der er forbundet af hvilke konneksiner. Så meget kan vi ikke gå ind i det. Det er bare for at give en forståelse af det her med cellekommunikationen. Med det biotekmarine ekstrakt her af de her planktontyper, så øges niveauet kraftigt af de her konneksiner igen, især hvis de har været ved at blive nedbrudt. Det går helt galt med mig og mit hosteri lige nu. Det var da frygtelig irriterende. Nå, beklager meget. Proteinniveauet, de her konneksiner består af, de begynder simpelthen at hæve sig. Det er det, man har lavet forskningen på, og det er nogle ret stærke beviser, man har i forhold til lige præcis det her planktonekstrakt, hvor man kan måle, hvor meget mere af det protein, som vil gå ind og danne konneksin, altså de små connections, de små kanaler, som man kan sende beskeder imellem i cellerne, jamen de tager til. Så uanset hvad, et ingrediens, der kan være positivt i forhold til at styrke cellekommunikationen, hvilket er sygt vigtigt i forhold til de øvrige ingredienser også, og for at huden kan begynde selv at lave sit D-vitamin igen, selv at lave forsvare sig med kollagen, og hvad den nu ellers kan, hvor vi kan støtte den bedst muligt.
Den her forstyrrede D-vitaminaktivitet, det gør jo først og fremmest, at hele immunforsvaret i kroppen, derved også i huden, at det bliver kompromitteret. Og ved for lavt immunforsvar, når det ikke fungerer, så bliver der heller ikke de rigtige opbygninger af væv. Så huden bliver tyndere, bliver mere skrøbelig, så D-vitaminmangel rammer alle processer i kroppen. Rigtig meget vores immunforsvar, men er altså også forsvarlig for opbyggelsen af væv. Frygtelig. Spørgsmålet er, om man kan stoppe igen, når man først starter. Nu må vi ikke håbe, det corona, jeg har fået lige inden midt i et tomt mødelokale, siden jeg hoster så meget. Nå, men hele den her måde, at vores keratinocytter osv. skal dannes, skal modnes, skal dele sig, skal op og afstødes fra hudoverfladen. Det er super, super afgørende i forhold til D-vitaminet. Så det ekstrakt, man tilsætter der, det er altså ekstrakt af cikorie. Og D-vitaminreceptorerne står der nede i vores underhud i subkutis, de skades med alderen. De bliver mindre funktionelle, og det glemmer vi at tænke over. Jeg synes ikke, vi har lært meget af det, da vi lærte om hud, da vi blev uddannet kosmetologer osv. Jamen, vi lærte, at forstadiet til D-vitamin, det findes nede i dermis, eller i underhuden. Og så var det egentlig meget fint alle sammen, og det krævede bare, at vi tog noget sol. Så blev vi sidenhen klogere og lærte, om det kun UVB, der rent faktisk udløser det, selvom det selvfølgelig ikke kan nå derned, det kan ingen stråling. Men det er jo så via nogle forskellige nervesignaler, og nervesignaler er hormoner. Men hvor meget vi ikke kan stole på, at de receptorer er der, og hvor meget vores D-vitamin ved soleksponering, den vil falde med alderen, den synes jeg egentlig ikke, man har haft så meget fokus på. Men det er der kommet mere og mere, især jo mere man har talt om alvoren ved D-vitaminmangel i en krop. Så her har vi altså et ekstraheret udtræk af cikorie, og jeg har set den gå igen, som sagt, i flere og flere brands, oftest igen i de her voksen plus plus produkter, hvor man kan gå ind og sige, det er i hvert fald en af de der grundlæggende ting, som ændrer sig sent i livet, det er, at vi skal prøve at holde vores D-vitaminreceptorer mere effektive, ellers så vil det ramme hele organismen som en lang dominoeffekt. Den langsomme regenerering er nok lidt mere håndgribelig, nem at forstå. Der hvor vi laver mindre stabile og gode cellemembraner, der mangler byggeklodser i det hele taget, og genopbygningen om natten bliver også super svært, der hvor huden regenererer mest, fordi den ikke har de komponenter, den skal bruge. Her har man i denne her Hormone Aging serie fundet det, der hedder maracuja eller passionsfrugterne, her er vist i gul. Alle de frø, der bliver til overs ved juiceproduktion på, nu er det her fra Peru, kæmpe, kæmpe spild af et biprodukt, som er alle de her passionsfrugtkerner, der ikke bliver brugt til noget. Dem har man heldigvis kunnet se nogle rigtig, rigtig fine hudeffekter ved, når man laver koldpresning og en helt specifik molekylær distillation af dem, så får man simpelthen en maracuja eller passionsfrugt jomfruolie. Og den går ind i meget kraftig synergi med biomarinekstraktet og virkelig giver et boost til regenerering af huden. Giver en direkte stimulering til højere kollagen, elastin og hyaluronproduktion, så taler meget til fibroblasten, og det er et af de vigtigste ingredienser her i forhold til hudens regenerering. Så de produkter, der er kommet her, jamen, de skal stadigvæk bruges i supplement til resten af comfort zone, sammen med de øvrige Sublime Skin produkter, der ligger over i det, der hedder Degenerative Aging, hvor der lige var en, der spurgte tidligere, er det for sent? Aldrig for sent, men der kommer et tidspunkt, hvor det, der skal øverst og holde os ved lige, det skal ændres. Hele basen og undertrøjen. Ikke snyde sig selv for noget der. Ansigtsbehandlingerne skal måske være lidt anderledes. Der skal være mere fokus på lift og ikke være for hård ved huden. Vi skal huske, at her bliver den altså tyndere. Den skal ikke stimuleres lige så kraftigt, men gerne overfladisk, så vi kommer meget til bindevævet. Så liftingmassager, det er noget af det, man taler meget om i forbindelse med både at tage det blidere fat, for der er ikke nogen grund til at være hård ved en, der i forvejen har det hårdt. Og man har sjældent den der lyst til at blive straffet, når man i forvejen er sådan lidt skrøbelig, og huden begynder at vise skrøbelighedstegn. Så tænk rigtig meget over at søge noget viden om behandlinger målrettet til overgangsalder plus. Hvordan man vil servere den? Jamen hormone aging synes jeg faktisk er et mega godt ord at bruge. Jeg synes, det tror jeg de fleste vil forstå. Så skal vi have mange flere olier i. Jeg var inde på det før. Så længe man stadigvæk har sin menstruation, så har man også en kønshormonproduktion, så bliver der også en højere talproduktion. Så har huden en mere naturlig fedt,
uanset om den har meget lipid i keratinocytterne eller ej. Men tørheden, som sagt, jeg var inde på den før, den der vil ramme efter menstruationsstoppet, den er meget fremherskende. Så vi skal have nogle kraftigt oliebaserede teksturer i produkterne. Og det skal være sådan, at en, der står i slut 30 og start 40, siger, den der, den er for fed til mig. Perfekt, den var heller ikke tænkt til dig, Karen. Så vi skal have komfort her nu, vi skal have langsigtet komfort, vi skal kunne tilbyde virkelig rige produkter, som kan holde huden gennemnæret, holde den glad og på alle måder støtte, at nu bliver der den her tørhed. Vi ser frø af det, der hedder abyssinien, hedder på dansk strandkål. Det er sådan lidt mere anderledes. Nogle siger, at det også kan er sennepsfrø. Det er det altså ikke. Det er sådan mere sådan strandkålsblomst. Chiasmøret fra den her fantastiske plante med den her meget fede form for olie, der bliver helt altså fast i stuetemperatur. Rige på essentielle fedtsyre. Så ja, nogle gode, hudkompatible, spændende planteolier. Det er super vigtigt, så vi får noget, der kan erstatte de mistede lipider i huden. Så en dyb næring. Uden den der ekstra næring her til en hud, der allerede er udfordret på alle processer hele vejen ned igennem, så vil vi stå med en åben barriere, og vi vil stå med en meget højt vandtab, altså et stort tævl, transepidermal water loss. Vand er vigtigt, men vand skal ned og forsejles. Det kan ikke blive derinde, hvis ikke barrieren er tilpas lukket med de olier, der nu passer til den enkelte hud. Bare lige den her strandkål igen, det er den der unikke letvægtsolie, helt fleromættet fedtsyre, meget let, har en god fed oliekonsistens, når man står med den, men penetrerer rigtig, rigtig godt i huden, uden at føles klistret og nærer og fugter og beskytter, og så får man også sådan en flot glød. Så det er vigtigt ikke kun at sætte sine penge på en fugtighedscreme hest her, der skal mere til. Så her har vi, ej det var helt forkert, der skulle have stået Sublime Skin Oil Serum og Sublime Skin Oil Cream. Det er så de to produkter, som ville være vores overgangsalder plus bud. Der er et par mig, der lige skulle kopiere forkert overskrift ind, never mind. Så især til natten kunne Oil Serummet være et godt supplement, så hvis man bruger Sublime Skin Serum dag og nat lige nu, så kunne det være rigtig perfekt at supplere med denne her meget mere olieagtig gelé-tekstur og give noget mere essentiel olie til natgenereringen. Her har vi nogle flotte effektivitetstest lavet på cremen alene på en måned. Øgede det kollagenproduktionen ved instrumentale test med 14%, men olieserummet øgede det 54% inden for hyaluron, 16% inden for kollagen og 17% inden for elastin. Og det er noget, man måler med forskellige instrumenter i huden. Så det er noget, der giver rigtig meget. Den her ekstra fortættende, nærende natcreme, der er i Sublime Skin Oil Cream, skulle der stå. Jeg håber, du kan se det her på etiketten. Jamen, det kunne igen være til natten, vinteren. Men på et tidspunkt kan man blive så tør, eller være så tør fra naturens side, at den både er god til morgen og aften. Ingen regler med, at det skal være om natten. Vi ved bare godt, i starten vil den være for hæftig til dagbrug. Så bare for at dele op, målgruppe, hudtilstand, fordele osv., jamen er man 40 plus, så var det altså degenerating, og så kan man stadig låne det over fra forever. Tørhed begynder, tiltagende udtøning, huden vil gerne plumpes op, begynder at mangle noget fylde, begynder at se de første ældningstegn, og der havde man den her Archilift eller Archilift-teknologien, der gik på vand, proteiner og lipider. Herover i hormone aging, så ved vi, at det blev altså mere ekstrem tørhed, især i ekstremt vejr, undskyld mig, at M, solskader, nære, fortætter, giver fasthed, og så var det det her med hele den her cell support technology med vores biomarine ekstrakt, vores cikorierods ekstrakt og passionsfrugtolie, så vi får den bedre cellekommunikation. Skal man sammenligne de to serumer, så er det her den, der hedder Sublime Skin Serum, et cremet serum, og olieserum herover har en oliegelstruktur, kommer ud som en gel, bliver til en fed opulent olie, når man tager den på. Jeg tænker ikke, jeg skal gå ind så meget her, men de aktive ingredienser har vi talt om på begge to, og så er der det, der giver teksturen, og herover er det olie. Ester, herover er det fede, fuldfede, rene planteolier, den her abyssinien igen og mandelolie i basen.
skal man lige sammenligne cremerne, så er det jo rigtig pudsigt egentlig at opleve. Hvis du kender Rich Cream så Sublime Skin, for den er super populær her i Danmark, så har den 29% indhold af olier og mere faste smørformer. Og prøv at se herovre på Oil Creamen, som skulle være så meget mere rig, tænker vi. Så er det altså et spørgsmål om, ikke kun procenter, for der er 25% i, og herover er der 29%, der er 14% i den creme, som måske er mere til dagbrug, mere kombineret moden hud og sommerbrug. Så tænk, at der er mindre, men husk, der er jo stor forskel på, er det en flervmættet olie, der ligger med i basen, er det en monomættet, eller er det en smør lige frem, en helt fast mættet, ligesom du kender kokosolien, hvis du har den i køkkenet. Avocadoolien er også rigtig tæt på, kan også lave sin smørform. Shea butteren kender man, mangosmør. Forskellige af de her nødefedtstoffer, som er faste i stuetemperatur. Så en ting er, at den har lidt mindre olieindhold. Det er jo meget overraskende. Men til gengæld så har den mange flere forskellige, og så har den federe olier. Så husk, procenter er ikke altid nok. Det er ligesom når vi taler hyaluronsyre, ikke? Ja, der er lidt mindre fokus på fugtindholdet herover, kvæg at den er til den aldersgruppe den er. Herover var der mere fokus på fugt, så man kan lave en god kombi, eller man kunne huske den her essens, eller masken, eller hvad det nu kunne være, man kunne gøre for også at huske vandet. Salonmæssigt, hvis du er en, der søger at lave nogle behandlinger, som passer godt både anti-age-mæssigt, og som er aktiv og giver nogle resultater, så er Sublime Skin der, hvor vi som sagt havde vores frugtsyre. Jeg var lidt inde på det før. For syre er altså stærkest inden for anti-age. Frugtsyre er der jo nogen, der spørger, kunne jeg lave den her på en ung dreng med masser af akne, og han er 18-20 år. Mælkesyre, ja, det kunne man godt, men du bruger ikke glykolsyre på en, der er så ung. Glykolsyre er en anti-age-syre. Den skal kunne gå ned og kommandere med noget, der går langsomt, der er gået ned i processer, ligesom A-vitamin for eksempel gør. De to ting sammenligner man jo tit. Så herover har vi syre, som absolut er mest interessant, når man er voksen. Og herover har vi en mildere form, så du har rigtig meget variationsmulighed. Det du kan gøre inden for professionelle behandlinger, eller hvis du går til behandlinger, er ren mælkesyre, kan man så ligge på en yngre hud og en hud, som ikke viser så mange alderstegn eller har acne issues, så vil man tage mælkesyren, som ikke virker inflammationsskabende på huden. Den kan stå alene. Man kunne også give en 28% blandingssyre herover på den mere voksne, modne, der begynder at have noget, der skal forfines og vækkes. Den findes i 28-40%, og der er to breve i hver, og det er fordi det sølvfarvede brev her indeholder ren C-vitamin i nitrogen og atmosfære. Den holder man jo tit tør, så den er frisk til brug. Så man kan altså lave en ren 15% uden glykolsyre. Det er der ikke meget anti-age i, men der er meget fornyelse i det. I forhold til fugtstimulering, selvfølgelig udglatning af overfladen, fjernelse af døde hudceller, arbejde lidt på pigmenteringer og ar, kunne man sagtens. Men når vi begynder at handle om linjer og rynker, og også få stimuleret meget mere på fibroblasten, så vil vi gerne se den her glykolsyre komme med. Så der kan man altså lave 28-40. Eller hvis man gerne vil have noget midt imellem eller endnu stærkere, så kan man lægge pilboosteren i 5 minutter, lad være at tage den af, og direkte ovenpå den påføre delicate eller intensive peel, altså 28'eren eller 40'eren. Og så har man lavet det, der hedder en double peel. Sublime Skin serummet, den cremede af dem, kan du få i salonstørrelse, med til den til salg. Den rige creme, rich creamen, kan vi få i en salonstørrelse sammen som den til salg. Eyepatch findes i en lidt større udgave, men ellers med samme indhold som dem til salg, men de er meget, meget, meget større i størrelse, og dem skal man tage et tillæg for, når man udfører dem i en professionel behandling. Så longprodukterne i oil, serummet og oil cream er 50 ml og 200 ml for cremen, og dem vil vi altså anbefale, dem man tager frem, når man altså har kunder, som er overgangsalder plus. Så husk, det er ikke interessant at vide, hvor gammel din kunde er, eller hvad at spørge det, eller nu kan det være, at du er kunde, så det er egentlig ikke det, der er afgørende din alder. Det er umuligt at gætte folks alder nu om dagen. Det afgørende er, hvor står du rent hormonelt, for det er faktisk mere vigtigt for at vælge det rigtige produkt til din behandling. Så de var også i salon selvfølgelig. Så kan vi lave en fantastisk liftmaske, som har hexapeptider, så vi får en sådan rigtig botox-plump effekt. Laver man også liftingmassager, vil man lave dem efter masken. Det er meget anderledes end den normale rækkefølge i en ansigtsbehandling. Er det gerne, at vi laver dybderens, så masserer vi, så lægger vi maske, så lægger vi serum, så lægger vi creme, og så er det ud af kapellet.
Men her vil det være omvendt, for hvis du laver en lifting plumping massage, det vil vi opfordre til at meget gerne undervise i med Sublime Skin, så har du virkelig givet en masse naturlig fylde til hudens bindevæv i din massage, og så lægge en helt drænerende opstrammende maske bagefter, så har du også mistet resultatet. Så det giver ingen mening. Active lift massagen, vi kan tilbyde at lære, det er en form for japansk lifting uden helt at være det. Den har flere forskellige former for teknikker, så det tilbyder vi altså undervisning i. Lige nu bliver det jo på video i disse tider, på et eller andet tidspunkt til efteråret forhåbentlig, så kan vi undervise fysisk i det igen. Så står du og søger i nogle massageteknikker, som tager hensyn til, at det her er en voksen pige. Hun har et lidt skrøbeligt periode i sit liv. Hun har helst virket som en meget hård, robust og standfast dame, men lige pludselig er man sådan lidt mere, det hele er lidt, du tager også for hårdt fat, og min hud er ved at blive sart, og jeg bliver tørre, og alle de der fedtighed, vi har kæmpet med i årevis, alle de tegn, der viser, at hun nærmer sig overgangsalderen. Lad være med at lave hårde boksemassager på den kvinde. Det er slet ikke det rigtige, men for eksempel liftingmassager, søg hen mod dem, og her har vi altså med comfort zone en helt fantastisk teknik. Arbejder dybt på muskulaturen, men uden at vi står og tager fat, og det gør ondt. Ikke hård at udføre, sjov og spændende at udføre, forbedrer blodcirkulationen, regenererer vævet, og så giver den en masse fylde først og fremmest. Det vil være noget af det, man ville krydre sine Sublime Skin behandlinger med. Man kan egentlig dele dem op i tre muligheder med de her produkter, jeg nu har vist dig. Der er endda også kommet noget til hyperpigmentering, men så vil den her alt for langt, hvis jeg tog det med. Du kan udføre det, der hedder en 45 minutters double peel, altså en klassisk frugtsyre pensling. Med maske 45, uden maske 30. Det vil være et dårligt stil, men en behandling, hvor der er fokus på fornyelse. Det er der, hvor frugtsyren er vigtig, man har tilvænnet hjemme, man kommer måske rimelig ofte, det skal ikke vare for lang tid, men man vil gerne gå i et frugtsyreforløb, hvor vi skruer op for styrken, eventuelt lidt ned igen efter noget tid. Der laver man en serie af minimum 4-6 behandlinger, gerne op til 12, og for os er årstiden ikke vigtigt, at det kommer ind på solvaner. Man kan også lave en syrefri behandling, der hedder Active Lift. Den står herovre og varer 60 minutter. Nu har jeg ikke taget sådan nogle trin for trin billeder med. Dem må I gerne spørge efter. Kan jeg sende dem? Der lader man slet ikke syren fylde noget som helst. Der er man plumpende, reparerende, forkælende og liftende i hele den her anti-age behandling. Og der har man Active Lift Massagen med, sjovt nok. Det ser navnet lidt. Man kan også smække de to sammen. Så bliver det 75 helt op til 90 minutter, alt efter hvad man vil. Og så får man hele dynen. Alt hvad man vil lave i en double peel, alt hvad man vil lave i en active lift. Så to forskellige syre, plumping massage, lifting maske osv. osv. Så det kan altså blive nogle mega spændende behandlinger, hvis du går og søger noget der. Så jeg tænker egentlig, at hvis I har spørgsmål, må I endelig sige til. Man kan sagtens gå endnu mere teknisk ind i de forskellige hormoner. Nu var jeg kun lige inde på to af de forskellige kønshormoner, men der er endnu flere kategorier inden for det hos kvinderne. Men så skal man altså også interessere sig utroligt dybt for emnet, hvis jeg skal ind og sidde og virkelig dissekere i, hvilket hormon gør præcis hvad og hvor i kroppen. Ellers kan jeg i hvert fald henvise til nu Comfort Zone specialist, altså ekspert, de har taget med ind som specialistpanel, Dr. Elisa Burns fra London, har skrevet interessante bøger om det her, meget mere forståelse af kvinder i overgangsalderen, find ud af, hvor normalt det du oplever er, og hvor meget mere end kun hedeture og menstruationsstop det er, hvor store konsekvenser det har for hele organismen, humøret, huden, slimhinder, alt, knogler, det kan vi ikke engang se lige når det sker. Det er en meget voldsom overgang, men som sagt kunne det også være starten på noget helt nyt i livet. Det er i hvert fald aldrig slutningen, sådan må man ikke se på det. Det var min inspiration til dig, sammen med Comfort Zone til forståelse af hud i hormonel ældning. Jeg tænker egentlig ikke, der er så meget mere, jeg vil sige nu. Jeg tror, vi har forstået budskabet. Ellers tag fat i os, vi er her. Jeg siger tak, fordi du gad at lytte med. Undskyld hosteanfaldet. Jeg krydser fingre for, at det ikke var corona. Og er okay igen. Og tak, fordi du holdt ud. Vi ses. Hej hej.